alle sammen og velkommen til den her video. Lige nu er vi på vej til McDonald's i Roskilde. Vi skal mødes med en sød fan, der hedder Heidi, som har været med til at abonnere på os, så vi er rundet 58.000. Og hun er sådan en heldig fan, vi har trukket. Ej, der er mange af jer, der vil sidde og abonnere. Tusind tak for det. Og I skal ikke fortvivle, når vi rammer 59.000, trækker vi en ny fan, som kommer ud og spiser med os. Det eneste, du skal, det er bare, at du kommer til Roskilde, og du skal have lov af dine forældre at være med i en video, hvis du er under 18 år. Men vi er der om lidt, og vi kender hende jo slet ikke. Så det bliver spændende at se hende og snakke med hende og se, om hun har nogle spørgsmål til os. Hvad skal I have at spise på McDonald's, piger? Sådan, som jeg plejer. Hvad er det? McFismene? Det tror jeg, jeg skal have. Glæder mig til at møde Heidi og så få noget McDonald's mad. Hvad skal du have, Malle? Nuggets. Du kan som altid finde dit helt eget Sanneville Family Merch samt links til videohilsner og LED-lys øverst i videobeskrivelsen. Her finder du også den hemmelige rabatkode til gratis fragt. Hvis du er ny på kanalen, så håber vi også, at du vil abonnere. Det er gratis, og det hjælper os rigtig meget. Nå, så er vi ved McDonald's. Hej, er det Heidi? Hej, hej, det må jeg give dig en kram. Lad os se dig. Tillykke med, at du vandt. Du vandt jo. Ja, og det er også et overvældende bare at skulle mødes med os alene, hva'? Skal vi gå ind og hygge? Ja. Yes. Og hvad er du fin? Vi sender vi det family hoodie. Nå, så må du lige høre Heidi. Hvad har du lyst til, Heidi? Det ved jeg ikke. Nej. Så må vi lige finde ud af det. Åh, undskyld, det er bare svært, når der er så mange op til. Det er smart, når man bare selv kan gøre det. Pigerne vil gerne have... Hvor nok er tænden? Det er faktisk ikke. Har du prøvet det før, Heidi? Er det godt? Det er ikke så nemt, er det? Har du været her på den her McDonald's før? Ja. Nå, Heidi, fik du sagt til Thomas, hvad du skulle have? Ja, og hvor er du fin i din hoodie. Jeg blev så glad, da jeg så, du stod der, og du havde den der hoodie på. Har du ventet længe på os? Nej. Var du lige kommet? Jeg er næsten lige kommet med bussen. Ja, yeah. Det var også derfor, jeg tænkte, da jeg så, hvor du boede. Det var smart at tage den her McDonald's, end den, der ligger længere væk. Fordi yeah. Du er lidt tættere på dig også, ikke? Så hvad har du bestilt? Ja? Ej, har du tænkt over nogle spørgsmål til os? Jeg skulle helt se en, jeg kender. Du skulle hilse os fra en, du kender? Ja. Hvad hedder hun? Louise. Åh, du må endelig hilse igen. Det må du endelig gøre. Du var også heldig, der var 200 eller sådan, der havde deltaget. Der var rigtig mange, der havde deltaget, ikke? Du var rigtig heldig, Heidi. Ja. Hvor mange år har du fulgt med på vores kanal? 6 år. 6 år? Ej, så har du næsten set siden Sofias skreg i tramsengen. Hvad, Sofia? Det var jo tæt på. Ja, det var meget heldigt jo, fordi ja. Du kunne lige så godt være kommet fra Jylland, ikke? Nej, vi har, man skal kunne komme til Roskilde selv. Har du ellers nogle spørgsmål, du kunne tænke os at stille os, mens vi venter på maden? Nej, det er også lidt overvældende, ikke? Det er mega overvældende. Har du nogle dyr derhjemme? Ja, hvad hedder det? Charlie, ej, det var et sødt navn. Nu ved jeg, hvad jeg kan spørge dig om. Kommer du til Simba-prisen? Jeg ved ikke, hvad det er. Nå, det er sådan en pris, der er en cirkusbygning, hvor man kan købe billet. Vi kommer i hvert fald. Ja, cirkusbygningen inde i Tivoli. Ja. Det er for... Er det i Tivoli? Ja. Ja, og så er der nogen, der er nomineret. Vi er desværre ikke nomineret, men mange andre rigtig gode YouTuber er nomineret, og vi iværksætter. Og First Grade, hvor du har købt blusen. Der er de nomineret og får, måske får en pris. Det håber vi. Jeg har i hvert fald stemt på dem. Nu ved jeg, hvad jeg kan spørge dig om, Heidi. Nu glemte jeg det faktisk lige. Ej, hvor kikset! Jo, jeg havde det lige på tungen, kender du det? Ej, hvor er det dog irriterende. Det var nemlig et meget interessant spørgsmål. Nå, ej, nu har jeg det, Heidi, og nu skal jeg nok spørge dig om det, jeg glemmer det. Har du set os før? Ja. Har du været til et af vores meetup? Hvor var det henne? I C2. I first grade, eller var det der største? Også der, hvor I var i biografen. Åh, så har du været der mange gange. Ej, det var en mega stor fan, vi har her. Det er dejligt. Ja,
Så, ja, det er rigtigt. Ja. Det har vi. Så jeg kom lige til at tænke, du har måske set os før, og det er beklager, at vi ikke lige kan huske dig, men det er fordi, der har været så mange, når vi har meet up, ikke? Men vi får snart meet up igen. Så håber jeg, du kommer, fordi så skal jeg nok genkende dig, når du kommer, Heidi. Oh, Heidi. Heidi har faktisk set os 3 gange, siger hun. Til det største meetup i sit tog. Og... Det er fordi, jeg kommer i tanke om noget, jeg kan spørge om, jo. Ja. Heidi er en superfan, og Heidi er så glad for, at det var dig, der vandt. For det betjener du virkelig. Du har fulgt med i så mange år, og set os så mange gange, og så fortjener du. Og du skal også bare tage billeder af os. Bare klip løs eller små videoklip til TikTok. Hvis du har TikTok, så skal du bare give den gas. Nå, men nu ved jeg, hvad Anja kan spørge dig. Går du til nogle fritidsinteresser? Nej. Nej. Det kunne godt være. Sofia går jo til TikTok-dans. Ja, mor, jeg har snakket lidt om det der med springgymnastik. Ja, men vi må lige se. Vi må lige se på det, skal det ikke? Lige nu har vi altså rigtig mange bolde i luften. Men det er Sofias store ønske at gå til springgymnastik, men hun går også til TikTok-dans. Så vi skal sådan lige finde ud af det. Vi er også ved at kigge på hus i Roskilde og sådan noget. Så, og Malle skal konfirmeres lige om lidt. Vi har rigtig mange bolde i luften. Ej, hvor dejligt. Tak. Ej, du tager bare, Heidi. Jeg tror ikke, der er forskel på colaerne, vel? Har du også valgt Cola Zero? Ja. Der er til Heidi der. Har du også taget McFismene? Nej, det har jeg taget hamburger. Jeg ved ikke, er der 2 hamburger, eller? Hvad? Det er meningen. Nå, så får du 2, Heidi. Lækkert, så kan vi rigtig små til, hva'? Det var det inde, jo. Lækkert. Det var det inde. Tak. Lina er bare en McFismene. Ja. Og... Sådan det. Ej, hvor vi hygger, hva'? Jo, er det ikke sugerøren? Jeg tror, skal man selv have en spritzer? Det skal man måske. Du henter sugerøren. Så må I passe på ikke at vælte, der er ikke låg på. Hvad vil du spørge Heidi om, Thomas? Jeg vil faktisk spørge Heidi om, hvad hun laver til daglig. Hvad siger du? Går på STU. STU? Ja, hvad er egentlig det? Ja. Jamen, det lyder spændende. Noget med nogle planter og sådan noget, ikke? Ja. Noget med nogle planter. Ej, det lyder også hyggeligt. Jeg elsker dyr. Det gør Malle også, ikke Malle? Malle vil jo gerne være veterinær-sygeplejerske. Og ja. Ej, det lyder hyggeligt. Nå, nu må du endelig spise, Heidi. Vi er altså gået i gang med burgeren. Du besøgte os til det største meetup. Hvem besøgte du mere? Er der andre, du sådan er fan af? Ja, Morten, han er altså også god. Ham har jeg også i stemt på. Da der var det her Simba-prisen. Og stemte jeg også på Morten. Jeg synes, han er... Ja, han er jo også Danmarks bedste YouTuber. I hvert fald den største, ja, det er rigtigt. Ej, den her burger, ikke også? Mm. Hvad ser du ellers på YouTube? End os? Det er forskelligt. Eller ser du også meget TikTok? Der er også rigtig mange. Alle 4 ser nok mest TikTok, gør jeg ikke? Nej, jeg ser med Netflix og TikTok. Okay. Hvad med dig? Er det mest YouTube eller TikTok? YouTube og TikTok. Ja. Man kan også sige, at videoerne er heller ikke lige så lange på TikTok, hvad? Så vi er glade for, at du stadig ser YouTube. Fordi... Ja, det er vi. Nej. Undskyld. Ej, jeg væltede min cola ud over dig. Ej, undskyld. Hvorfor var der ikke låg på? Ej, hvor pinligt. Ej, det kan jeg ikke byde dig. Ej, undskyld. Heidi. Ej, min isterninger ligger på din taske.
Ej, hvad skete der? Jeg tabte mobilen, Thomas. Ej, din burger. Ej, hvor er det pinligt. Thomas, du er nødt til at købe noget nyt mad. Ej, undskyld. Ej, undskyld, Heidi. Hvordan kan jeg være så kluntet? Du får en ny hamburger. Ja, det er i hvert fald. Jeg har lige siddet og sagt, så skal vi passe på, at vi ikke vælter noget. Ja, så er det for den. Ej, shit. Ej, undskyld. Du er også helt vildt tøj. Ja. Vi køber lige noget nyt mad til dig. Tak. Ja, ej, er du okay, Heidi? Du får lige noget nyt her. Du får en ny mad nu. Så. Ej, vi må lige sige det bagefter, at der er cola på gulvet, hva? Det er ikke til at mor med i byen, hva? Heidi har tilgivet mig, det er godt, Heidi. Og Thomas har bestilt en til burger til dig. Ja, den er på vej. Ja, den er på vej. Sådan skal jeg vist ikke lige opføre mig til Semper-prisen, hva, Malle? Eller hvis jeg falder op af den røde løber. Så bliver det pinligt, ikke? Så kender som af, at Sofia ikke ved mig, Heidi. Ellers er han ikke på den. Ej, nu ligger den der, ikke? Så spiller jeg ikke mere, Heidi. Heidi er helt færdig at grine. Jeg kan vist ikke finde noget at spise i dag, hva'? Det er bare nu, Heidi, hun abonnerer på gamingkanalen. Så kan du fortælle hende, at hun kan risikere at være med i en video hjemme hos os live. Nå, det er rigtigt, ja. Fordi når Thomas han runder 15.000 abonnenter, så vælger han faktisk en fan, som kommer hjem i vores hjem og spiller og er med i en video. Så det kunne jo også være, du på den heldige der, Heidi. Ja. Det ved man ikke. Nej, jeg har faktisk ikke engang annonceret det på kanalen endnu, men nå, det gør, undskyld, det jeg troede jeg, du havde. Nå, Heidi, synes du, at vi ligner os selv, som fra YouTube? Og det er meget rart at høre, ikke? Det er også meget rart at se, at vi ikke har noget filter på, ikke? At vi trods alt ligner os selv. Ja. Det er meget rart at høre. Ja, ja. Nå, her kan I se kagerne. Jeg vil bare den her enkelte lille margarine. Okay. Margarine. Og hvad med dig, Heidi? Hvad vælger du? Er der en kage, du har lyst til? Hvad det er? Muffins? Ja, det gør vi. Ej, det ser altså også lækkert ud. Ej, det kan I altså ikke. Hvad er det nu, det er dig, der er pinligt? Hvad er det, du lægger? Hvad er det nu, du er pinligt? Det er ikke rigtig kloge varer. Vi venter lige på din muffins og macarons. Yes, vi har vundet. Vi vandt. Åh, hvor ser det dejligt ud, hva? Så er der dessert, tak. Ej, Heidi, det her det gør jeg for din skyld. Jeg må altså ikke smage så meget inden Semper-prisen. Men nu gør vi det i dag, vi skal hygge os. Malle, har du været iskaffe? Ej, det er varmt det her, Carmen. Ej, det virker altså helt fantastisk. Ja, det er dejligt. Hvad var det, Sofia? Jeg får stangeben i munden. Ej, åben munden. Nå, ej, det behøver du ikke, Sofia. Nu skal Heidi have lov at tage nogle billeder af os, ikke også, Heidi? Og vi stiller os lige op af her, piger og drenge. Vi stiller os op, så Heidi får nogle billeder med hjem. Mads. Ja, okay. Nå, Heidi, her til sidste dag, så er du vil spørge os om, inden vi skal videre? Nej. Nej, håber du synes, det har været hyggeligt. Ja. Må jeg godt kramme dig farvel? Ja. Er det godt, ikke? Ja. Farvel, det var så hyggeligt at møde dig, Heidi. Det var det. Helt sikkert.